Vi er nået 14 dage ind i det nye år, og for manges vedkommende betyder det sikkert, at nytårsfortsætterne allerede er brudt. Dem, der vil holde op med at ryge, de begynder at ryge igen. Dem, der vil spise sundere, har allerede taget den første flødebold osv. Velkommen til dig, Henrik Frederiksen. Vi skal nemlig snakke om, hvad man gør for at holde fast i sine fortsætter. Ja. Du har skrevet den her Choice Manager, som er en form for kalender, men den er jo meget mere end det også. Og den kan hjælpe, siger du, med at man kan få sine fortsætter ført igennem og holde dem. Hvad er det for en metode, du bruger her? Ja, det jeg har gjort, det er, at jeg synes, mange valg er for tilfældige, også for mig selv. Så jeg ledte sådan efter en måde, hvor folk kunne blive bedre til at træffe deres valg. For eksempel nytårsforsæt. Og så bruger jeg de første 20 sider i bogen, til man ligesom definerer, hvad er det for 4 kvartalsvalg, man kunne tænke sig at bruge næste år, eller det her år, på at gennemføre. Så du siger jo faktisk ikke, der er jo ikke noget med ét valg her, ikke ét fortsæt. Altså, du er helt op på 4. Ja, jeg vil gerne lave 4. Er det realistisk? Ja, det synes jeg, fordi valgene overlapper hinanden, ikke? Så når man har defineret de 4 valg, så laver man ligesom en psykologisk kontrakt med sig selv, og så bliver man fulgt op i løbet af Choice Manager, så man hele tiden sikrer, at man er på rette vej. Fordi det, jeg tror, der sker for mange, det er, at valgene er sådan en tanke, en god intention. Og så lige pludselig så forsvinder den. Jeg kunne godt tænke mig at tabe mig, jeg kunne godt tænke mig at skifte arbejde, eller hvad det måtte være. Og så kommer man væk fra det. Men i det øjeblik, man har skrevet det ned, så bliver man ligesom holdt op på det. Ens tanker får et fysisk udtryk. Men det kan vel også virke lidt overvældende, hvis man nu vil holde op med at ryge, og man har røget mange år, man tænker, jeg ved, det her det bliver en kamp, og den kommer til at kræve rigtig meget af mig. At man så også ligesom skal have nogle andre ting kørende på sidelinjen. Hvad er ideen der? Skal man starte med det sværeste, og så tage nogle, når der så er gået et kvartal, så tager man hul på det næste også, eller hvordan? Ja, det sker på den måde, at man skriver de 4 kvartalsvalg ned. Første kvartal, nu siger du selv ryge for eksempel. Hvilken belønning vil man så give sig selv, når man har klaret det første kvartalsvalg? Og så kører man igennem det kvartal. Hver søndag bliver man så fulgt op, plus at der er integreret en kalenderfunktion i. Så det er en bog, man skal kigge i hver dag. Man skal ikke bruge farlig meget tid på den, men sådan en stikordsform skrive ned, så man bliver fastholdt på sin forandring. Når så kvartalsvalget er gået, så kommer man i gang med det næste kvartalsvalg, men senere i bogen bliver man spurgt til sit første kvartalsvalg igen, så vi ligesom, der er ingen grund til, altså, nu har jeg ikke røget i 3 måneder, så dropper vi det, og så går vi videre. Men det skal jo selvfølgelig fastholdes over tid. Kan du så garantere, at man kan gennemføre alle sine 4 valg, hvis man gør det på den måde? Jeg kan ikke garantere noget som helst. men jeg har skabt en ramme, som jeg mener maksimerer chancen for, at man fastholder sin valg. Og så er det jo spørgsmål, det er jo ikke, hvad skal jeg sige, det er ikke det eneste svar, der er. Der er andre ting, som at man finder nogle gode rådgivere, der kan hjælpe en med at fastholde sin forandring. Ikke? Men jeg tror meget på den med, at man skriver ned, og så går ind i kampen på sin valg. Jeg synes, det jeg var træt af, det var, at jeg synes, mange valg er så tilfældige. Ja, jeg ved, du selv føler, at du selv har levet dit liv meget tilfældigt i de ting, du har lavet i dit liv. Hvad mener du med det? Når jeg læste det, jeg læste, at jeg kom ind og læste Kernmærk, det var ren og skær tilfælde. Og jeg har undervist derinde, og jeg havde på et tidspunkt 25 studerende på HA, og jeg spurgte, hvor mange af jer brænder virkelig for at være her. Og der var sådan 5 forkølede hænder, der kom langsomt op. Så tænkte jeg, så må der jo sidde 20 ved en fejl. Ja. Og det startede sådan, jeg var derinde i 5 år, men det startede sådan en langsom erkendelse. Så kom jeg med den der udbrydningsplan, hvor jeg sådan, som er en roman. Du kan være, du lige skal vise den. Ja. Du skriver nemlig, du har skrevet flere romaner nemlig. Ja. Og det var så den, der fik dig på sporet af den her metode? Ja, den startede. Nu har jeg altid beskæftiget mig med humor og skrevet humoristisk, men det var ligesom det, der startede erkendelsen, hvor jeg gik ind i den bog, og hvor jeg tænkte, der må være et eller andet, hvor man kan træffe mere velfunderet valg. Så og jeg moraliserer ikke. Man kan gøre, hvad man vil, men jeg synes, man skylder sig selv at gå ind og definere, hvis man er i et arbejde, måske har lyst til at skifte arbejde, så gør noget ved det. Skriv det ned. Hvad var problemet, da du skulle skrive den bog der? Ja, men det var igen den der overvejelse med den eksistentielle forvirring, som jeg synes er meget fremherskende i tiden. Og folk løber jo fra psykoterapeuter til coaches til alt muligt. For at komme videre i livet. For at komme videre. Men jeg ved, at du har arbejdet meget med, for du fortalte mig, jeg har jo spurgt til dig, hvad gør du selv? Altså, hvad har du selv lavet af kvartalsvalg, som du arbejder på? Kan du komme med nogle eksempler på noget af det, du arbejder med dig selv?
Ja, jeg vil sådan, en af de ting, jeg arbejder på, det er at være mere disciplineret med min træning. Disciplin har altid været en ting, fordi jeg har levet meget frit, fordi jeg har levet af at skrive bøger i mange år. Så det har været min udfordring, at sætte mig ned hver dag, fordi der er ikke nogen, der siger, at jeg skal, så andre end mig selv. Så det har været min udfordring. Fastholde min træning er et af mine kvartalsvalg, og så vil jeg gerne i gang med noget foredrag på Choice Manager der. Så det skal jeg også i gang med at forberede. Men jeg skal selv lave min struktur. Så og fungerer det for dig så, at du er blevet mere disciplineret, hvis du ellers har været sådan mere løst, frit menneske? Ja, det lykkes for mig, fordi jeg skriver det ned. Og det gjorde jeg sådan set også, før jeg skrev den, men ikke lige så struktureret. Nu er den jo kun en måned gammel, ikke? Ja. Så det er sådan begrænset, hvor meget jeg har kunnet bruge den. Men jeg bruger den hver dag, og andre omkring mig, som også enten har fået den eller købt den, er også begyndt at bruge den. Så de går ind i sådan en stikordsform, skriver ned, og så frem for alt, at de får lavet en plan for året. Altså jeg mener, et firma laver strategiplaner, et firma laver handlingsplaner. Mennesker laver ingen planer mange gange. Så derfor må det næsten per definition blive en forvirring. Der findes jo et hav af selvhjælpsbøger, om man så må sige, på markedet, af coachingbøger osv. Hvorfor tror du, at vi har sådan et behov for at have sådan nogle bøger som dine her, altså til at guide os lidt nemmere igennem livet? Fordi der er så meget frihed, og bagsiden af medaljen ved al den frihed, som vi jo altid lovpriser. Frihed er jo kun godt, men i virkeligheden er det jo, det er et stort udvalg, vi har, men friheden er jo at forstå og træffe de valg, som er rigtige for en selv, altså, og gå ind i dem. Så derfor så tror jeg, der er det er jeg ret sikker på, sådan en grundlæggende forvirring omkring forhold, studier, karriere, alle sådan nogle ting. Og det er derfor, at jeg synes, jeg vil lave en ramme, hvor folk kan gå ind i, og så skrive det ned. Hvad er anderledes på din bog, end alle mulige andre bøger, man kan få, der kan guide en? Ja, der er masser af kloge bøger på markedet, men mange gange så er det, som jeg sagde lidt tidligere, ikke? En intellektuel proces. Man læser mange kloge ord, eller man går til et meget intelligent foredrag, og så går der en dag eller to, og så har man lykkeligt glemt alt om det, så er man tilbage i den gamle vane. Så derfor skriv ned. Skriv ned. Giv det fysisk udtryk, ikke? Ja. Og så gå logisk frem. Og det er simpelthen for at reducere tilfældighederne. Og det er ikke fordi, at alting skal... Tilfældet forsvinder jo aldrig. Det er jo ikke for, at alt skal være super planlagt, men for at minimere, at man ikke sådan... Man skal vide, hvorfor man går den vej, man går. Ja. Det synes jeg, man skylder sig selv. Hvis man vil vide mere, så vil jeg, at du har lavet en hjemmeside, eller man kan skrive til Choice Manager. Hvor er det, man kan få det hen, få mere oplysninger? Ja, man kan simpelthen gå ind på Choice Manager, og så går man automatisk videre til mit eget forlag, som hedder Journeyman. Og der kan man læse mere om, hvad der kan man læse om bogen, og jeg har lagt første kvartal ud, som man kan gå ind og se, hvordan det er. Vi skal nok lave et link fra vores hjemmeside til din. Tusind tak for det, og held og lykke med din kvartalsvalg. Tak skal du have. Meget snart skal den danske filmbranche hædre sig selv og hinanden ved den årlige Robert-uddeling. I morgen tager vi temperaturen på den danske filmbranche, og så kan du høre historien bag den eftertragtede Robert-statuette, og hvordan du kan stemme på din yndlingsfilm på gensyn. Politikken og TV2 Lorry præsenterede Brunch. Så går det løs. Kirsten Lehfeldt er Egon. Søren Østergaard er Benny, og Amin Jensen er Kjeld i en ny skideskæg musical.